Ja, men det är ju lika konstigt så. Hvis jag vill ta så måste jag bara få igång. Så ja. Och du ska vara stor syster. Jag är bara faktiskt verkligen glad. Alltså det har varit en fantastisk upplevelse och jag har lärt riktigt riktigt mycket. Och sen är jag också bara verkligen verkligen sån glad för Masses vägen. Det är ju så mycket förtjänt att han vant fritt. Ja. Mm. Nu har jag arbetat samman verkligen lång tid. Ja. Hvordan har det samarbetet varit för jer? Det har været fantastisk at lære Tina at kende og bare se hende udvikle sig og alle de op- og nedture, det nu er at være med i så intenst et program. Jeg er så stolt af hende. Hver fredag har vi gået ud, så har jeg sagt til dig, uanset hvad der sker i aften, så er jeg stolt af dig, og sådan har jeg det gang 10.000 i aften. Altså, jeg synes, du gjorde det så godt. Du er så dygtig. Du har så meget talent, og du er kun lige begyndt. Du er 19 år. Du er lige født 19 år. Jeg glæder mig så meget til at se og høre alle de sange, du kommer til at skrive. Jeg er meget, meget glad. Altså, det er første gang i 15 år, at der er en deltager, der har sunget så mange af deres egne sange i showet. Og det er virkelig et valg. Det var så klart et valg i forhold til, at når Tina kan det, hun kan, så selvfølgelig skal man det. Så det er jeg også virkelig stolt. Altså, jeg er virkelig stolt af, at vi har gjort det, og jeg glæder mig så meget. Altså, sådan, der er 10 albums i dig allerede. De skal bare, jeg tror heller ikke, du har haft så meget tid til at sidde og skrive. Så jeg glæder mig til at høre, hvad du skriver om på det her. Ja, det glæder mig. Men hun er så dygtig. Altså, det er, og det tror jeg ikke, der er nogen, der overhovedet er i tvivl om, at jeg synes. Hun bringer latter, hun bringer tårer, hun bringer hjertevarme. Og ja, yeah. No, det gør du altså. Ja. Vil du så sige, at du har lært noget? Hun er så sød, ja. Selvfølgelig, og det vil jeg sige, altså, sådan er det, når man lukker nye mennesker ind i ens liv, så vokser man. Mm-hmm. Og når man lukker dem ind på den grad, vi har skulle gøre igennem så intense forløb, og det kæmpe ansvar, jeg har følt i forhold til også at kunne kigge dine forældre i øjnene og være sådan, jeg passer på hende, hun har det godt, det skal nok gå det hele. Det er sådan, det er virkelig, det er en kæmpe, kæmpe gave. Og jeg elsker den måde, at du tør komme ud med de ting, du føler på mere og mere. Og sådan, jeg glæder mig bare så meget til at følge det, fordi jeg tror virkelig, der er rigtig mange, der er inspireret af det. Og at du var med, det er en stor ting for programmet. Virkelig. Altså især, altså sådan her, det er hun vant til. Jeg står hver dag. Du er så god. Du kan det. Men jeg mener det, virkelig. Jeg mener det.